Altså man kan sige, som udgangspunkt, så er det jo svært at sætte kreativitet på formel. Altså, når vi er kreative, så opstår det i situationen, og det opstår måske faciliteret ud fra de opgaver, vi får stillet osv. Eller også så opstår det bare. Men alligevel kan man godt tale om designprocesser, og man kan især tale om det som tænkning, og man kan tale om det som strukturelt, altså nogle bestemte faser eller bestemte måder at angribe en proces på. Jeg hedder Mette Wulff, og jeg er uddannet arkitekt, og jeg har arbejdet på Aarhus Universitet halvtid, og jeg har arbejdet her halvtid, undervist begge steder. Jeg har også tidligere haft min egen tegnestue, og jeg har skrevet en undervisningsbog, taget en PhD, og nu står jeg for det initiativ, som er helt nyt her på Arkitektskolen, som vi kalder Didaktisk Laboratorium, som skal være med til at højne de studerendes læring, og så underviser jeg også her, så jeg er her fuldtid. Noget af det, som jeg jo har opdaget i min forskning, det er, at designprocesser strukturelt ligner humors processer. Altså, der er det her med, at et godt eksempel er stand-up-komikere er ret god til at etablere en situation, hvor vi alle sammen tror, vi er med, og så siger personen lige et eller andet, som gør, at vi finder ud af, ups, jeg har forstået det fuldstændig anderledes. Så den åbning, som sådan en veltilrettelagt timing kan gøre, gør, at vi jo så reagerer på det, fordi vores forståelse af det ligesom bliver forskudt. Og det er også noget af det, som sker i den kreative proces. Det er, at vi pludselig, noget som vi ikke forventer, der kommer. Nogen betragter det som fejl. Når man har været i faget i et stykke tid, så kan man godt se, at det er jo gaver. Altså, det er muligheder og ikke fejl, når der sker noget utilsigtet. Og det er jo der, hvor vi reagerer på det, og det er også derfor, at vi faktisk også tit griner, når vi sidder i en kreativ proces. Fordi det er noget af de her overraskelser, hvor man pludselig ser verden på en ny måde, som er helt centralt for den kreative proces. Altså, det er vigtigt at kende til de her teorier, fordi det kan skærpe ens læring i uddannelsesmæssig sammenhæng, men også det her med, at man kan blive dygtig af at lære sine erfaringer. Altså det her med at reflektere over egen læring er jo netop det, der gør, at man kan finde ud af, hvad var det, der gik godt, og hvad var det, der gik skidt? Hvordan kan jeg trække den erfaring med mig videre i de næste opgaver, jeg står overfor? Når man er færdig som arkitekt, så har man så mange muligheder for at bruge de her metoder. Altså noget af det, som vi er jo rigtig, rigtig dygtige til, det er jo at kan håndtere æstetiske problemstillinger, altså det førbegrebslige. Der, hvor vi ikke har et sprog, der har vi så en anden måde at kommunikere med. Altså vi arbejder hele tiden med repræsentationer, tegninger, modeller, noteringer, billeder osv. Så vi har hele tiden en måde, hvor vi kan gå ind og prøve at oversætte nogle fornemmelser eller noget, som vi måske ikke har et sprog for, fordi det er nyt til repræsentationer, til noget visuelt, som vi så kan diskutere med. Det er bare et eksempel på, hvordan vi kan bruge arkitektfaglige metoder meget bredt.